Hej, Steffen Weisse og Ronny Dyrby fra Mikenta. Vi er klar til at vise jer en lækker teknik. I dag der skal vi undvige en højre hånd. Og det gør vi ved, at vi har vores parader op ved pandenhop. Ronny han er vant til at lave en masse jabs ude efter mig. Og dem tager jeg her i bag min parader her. Det er derfor, det er vigtigt at have nogle gode parader her, hvor jeg føler mig sikker bag min parade. Og det er også derfor, det er vigtigt, at paraden netop sidder op på panden, og lige sidder nede på kæben. For når der kommer et jab her, så får jeg altså ikke blokket særlig meget. Så det er vigtigt, at paraden sidder op på panden. Op med dem. Jeg er klar til at hele tiden at blokke mit jab. Hele sådan her. Når Ronny så vil sætte sit kryds på her, så er jeg klar til at bevæge mig ud. Samtidig med, at jeg blokker med min forreste hånd, blokker hans højre ud til siden. Og her er der en åbning lige til maven her, hvor jeg kan køre et spark op her. Jeg kunne selvfølgelig også godt have valgt at køre den på låret. Det kan man gøre, som makkeren nu står til, men i den her øvelse her, så kører vi den op til maven. Så hvis vi kører den langsomt med første jab, og så en 1-2. Kører jab, 1-2, og bevæger sig ud her, og her. Det der er vigtigt her, det er, at jeg ikke sætter min lid til min venstre hånd. Hvis Ronny han kører sin lige højre her, mod min næse her, og den her den er ikke stærk nok, så sker der kun én ting, der er, at jeg får den lige i hovedet. Så det er vigtigt, at I bruger den her lige så meget til at skubbe jer selv rundt. En ting er, at den her bliver brugt til at den her, men også til at skubbe jer selv rundt her. Når I har her, så har I også en helt ny vinkel på, hvor I kan køre op her og sparke op i maven på. Så den ser således ud. Jab. 2. Sparke. Og jeg kører den på Ronny. Jeg kører jab. 1-2. Ja, lige præcis. Jeg kører igen til. Jab. 1-2. Sparke. Jeg kører på Ronny. Jab. 1-2. Og jeg kører jab. 1-2. Bum. Det er vigtigt, at den hele tiden bliver trukket op. Normalt så kan være højre hånd altid komme efter venstre hånden. Jeg vil aldrig stå her, så vil jeg krydse højre hånd. Det vil jeg måske engang, men som normalt, så vil den altid komme efter 1-2. Der vil komme jab, der vil komme 1, og lige snart højre hånd kommer her, så bliver bevæget ud på siden, og jeg får sparket op i maven. Prøv det af derhjemme, og giv den gas. Det er en fed øvelse. Ses.